Nicky Petersen på Speedway-banen. Prøv at se her. Her løfter Nicky pokalen efter at have vundet Europamesterskabet. Og på det næste billede, der jubler han med champagne og dem, der fik sølv og bronze. Men dagen efter lå Nicky bevidstløs på banen efter et voldsomt og alvorligt styrt. Det aller værste i hans karriere. Velkommen til dig, Nicky Petersen. Tak. I en tydelig redbrækket udgave. Hvordan har du det nu efter det her frygtelige styrt i Tjekkiet i søndags? Jamen, jeg er rigtig medtaget. Der er ingen tvivl om det. Jeg har ondt i kroppen. Jeg behøver ikke at sætte uret, hvornår det er, jeg skal have min næste medicin. Det giver sig selv. Men igen, så er jeg jo et positivt menneske, ser lys på det og føler jo, jamen, jeg er i live, og jeg kan bevæge næsten alle lemmer og led. Og der er jo ikke nogen tvivl, når man sidder og kigger på dig her, at du har slået dig ganske alvorligt. Du har brækket en hel masse. Jeg skal sige, at dine ben har det godt. Men hvis vi så går op på resten af kroppen, Nicky, hvad er der sket med din højre arm? Jamen, armen er brækket fire steder, og der er blevet sat en plade i med 7 skruer. Og så har jeg jo brækket mit 4 ribben, og der er mit skulderblad er brækket også. Og så er der kraven? Og så er det 2 nakkehvivler, nummer 5 og nummer 6 er brækket, og så en hjernerystelse, så jeg er rigtig med til at selvfølgelig af det. Det er det værste, du nogensinde har oplevet på en speedwaybane? Som regel, så kurer vi derhen, og jeg har en rigtig godt udstyr. Men det, der skete her med styrte, det var jo, at jeg kommer forkert af den, kommer det, man kalder højre over. Vi kan prøve at se det, Nicky, ja, fordi vi har selvfølgelig billeder. Her er altså starten, og I 6, der kører, det er ikke normalt i speedway, og det er dig med grøn og blå hjelm, og der skvatter du altså, eller styrter, ja. Undskyld. Men det, der sker, han står en lille smule på tværs, Emil foran mig, og så basker jeg det, man kalder hovedet direkte lige ned i jorden, altså sivas, det sætter man hovedet ned i. Og med det samme, at jeg rammer jorden med hjelmen, så er lyset altså slukket på mig. Så husker jeg ingenting. I kører 125 km i timen, men det styrt er, som du siger, ikke som normale styrt i speedway, som tit sker i de her første sving. Der plejer jeg jo at slå koldbøtter osv. Jamen normalt så er vi jo akrobatister, hvor vi ryger lidt derhen af, rammer hinanden, og vi kurer med farten derhen af. Men det, der sker her, det er jo, at jeg ryger op og ryger direkte ned i jorden. Det vil sige, at der ikke er noget, der giver fra andet min egen krop. Og det er derfor, der er så mange ting, som splitter ind i min krop, og er lidt uheldigt. Du siger, at du kan huske starten, og du kan huske, at du din speedwaycykel får kontakt med ham, den røde, som du kører ind i. Hvornår kan du huske noget igen? Jamen, der går jo et kvarters tid inden, at jeg egentlig er klar over, hvad der sker. Jeg ligger ude på banen, og normalt mekanikerne er altid hen med mig med det samme, og lige kommer og lige skal kigge på mig og spørge, om jeg er okay. Men det vi ser der, Nicky, hvor det, du røger op på borgen. Det husker jeg slet ikke overhovedet. Og mekanikerne, normalt, så er det jo, at de lige spørger, hvordan har du det, ved? Hvor jeg lige klemper dem og siger, it's bloody hurting, du ved, ikke? Og siger til dem, men jeg er okay. Det siger jeg ikke, øjnene er bare lukket. Og efter et par minutter åbner jeg øjnene, og så kører de jo rundt ind i hovedet på mig, og de er jo utrolig bange og nervøse, for normalt så... Det er din mekaniker, der ja. Siger, at dine øjne kører rundt, altså du er simpelthen overhovedet ikke klar? Ja, jeg er slet ikke klar i hovedet. Hvor er du på det tidspunkt? Jamen, der ligger jeg på banen stadigvæk. De får mig så ind i ambulancen og kommer ud bagved og holder det ude i nogle minutter, har jeg fået fortalt. Så et kvarter efter cirka, inden de begynder at køre på hospitalet, der begynder jeg ligesom at snakke, kommunikere med ambulancefolkene og mine mekanikere. Hvad er det første, du, om jeg så må sige, tænker på, da du begynder efter et kvarter at kommunikere, både med dig selv og med dine nærmeste? Hvad er det, du ligesom skal have fat på der? Så kører jeg lige den der rutine igennem kroppen. Hvordan er det? Kan jeg lige bevæge arme og ben? Og hvordan er det egentlig, hvor man stiv hen? Er der følelighed i det hele? Altså det, jeg føler egentlig, at jeg er rimelig skarp og cool, selvom jeg kan mærke, at det er svært ved at trække vejret med 4 brækker i ribben. Men bevare roen og tester lige sig selv igennem og kan mærke, at jeg føler, at jeg er forholdsvis okay. Så jeg skal ikke være bange for mit liv som sådan. Så du ligger altså med brækket hånd og krav og alt det, der er gået i stykker og brækket ribben, og tænker, at det ikke er gået så galt, som det kunne? Er det sådan? Ja, men vi er jo lidt tosset sportsfolk. Vi ser positivt på tingene, og vi er op igen. Så jeg føler egentlig, at jeg har været uheldig i det løb her, hvor nu kan jeg jo godt se, når jeg sidder bagefter, at jeg er rimelig heldig over, hvad der er sket her i den ulykke, der ikke er sket mere end det, der er sket. Frygter du aldrig, Nicky, at det kan gå endnu værre for dig? Du siger faktisk nu, at du var heldig på den uheldige måde, om jeg så må sige her. Selvfølgelig har tanken strejfet mig, og vi har også set andre af mine kolleger, som er kommet rigtig galt af sted. Men jeg føler, at vi har noget godt udstyr. Jo bedre form man er i, jamen, så kan man ikke gøre mere, og man skal heller ikke tænke mere over det. Jeg føler jo, det er destiny, det er ting, sker. Skæbne. Ja, lige præcis. Men godt udstyr og være lidt skarp her og der, og så håbe på det bedste. Man kan ikke gå og tænke på ulykken hele tiden. Det her liv, det er speedway, det er mit liv. Du skal jo en dag op på speedwaycyklen igen, og de der skader er hele. Tænker du slet ikke på, at du måske er mere bange, når du sætter dig og skal rundt i dit første sving igen?
Jamen, jeg har jo sagt den dag, at man er bange, så er karrieren også slut. Jeg har jo ikke været bange. Jeg har stor respekt for min sport og mine kollegaer, men jeg er ikke bange for det som sådan. Og jeg tror også, det er det, der giver mig det drive og giver mig den energi og styrke. Så nej, jeg håber ikke på, at jeg bliver bange for det nu. Jeg har respekt for tingene, men jeg glæder mig til at komme op på cyklen igen på et tidspunkt, men der går nok lige et halvt års tid. Det var et fuldstændig vanvittigt døgn, du var igennem fra lørdag til søndag. Først blev du europamester og får pokalen der og bliver hyldet som Europas bedste speedwaykører. Du har også været verdensmester 3 gange i øvrigt. Og så ligger du der og er slået halvt til pindebrænden dagen efter. Hvad er det for en sport, du har gang? Jo, men det kan jo ske. Altså, det er jo sport, når det er værst nogle gange. Men igen, så da jeg var lidt kommet til mig selv igen, så tænkte jeg over, jamen sæsonen er slut, det kunne jeg mærke med det samme på kroppen, men så glædede jeg mig egentlig over, jamen jeg har lige fået et europamesterskab med på mit CV, så vi nåede da lige at få noget med i hus. Så vi tror bare, vi ser alle de positive på tingene, i stedet for alle de der negative. Du sidder og ser frisk ud, du har også lige været til scanning i Aarhus, der får du besked en af dagene om, hvor slemt det er med de her brud på ryggen. Men du er 39 år gammel, trods alt din vis alder, Nicky. Er du begyndt at overveje, hvornår du skal holde op med at køre speedway? Det har jeg faktisk ikke. Altså, jeg føler, jeg er i god form, og jeg har energi nu. Jeg føler også, at jeg kan være med helt i toppen endnu. Det har været en rigtig hård sæson i år, men som vi så i lørdag, så trak jeg lige en kanin op af hatten og blev europamester oven på en hård sæson. Så jeg er ikke færdig endnu. Jeg glæder mig endnu mere til 2017, men vi skal have kroppen helt tilbage igen, inden jeg skal på cyklen. Og det skal du så i løbet af søndag. Jeg skal spørge dig her til sidst. Når nu du har alle de der skader, de gør garanteret enormt ondt, ikke? Hvordan kan du sove om natten? For du skal også sove med den der halskrave. Jamen, jeg skal ligge på ryggen, og jeg kan normalt ikke ligge på ryggen og sove, så det er ikke for mange timer i form af lidt god smertestillende og ting til, så hjælper det på det. Altså, jeg må tage de timer, der skal til, så må jeg sove løbet af dagen også og slappe lidt af. Gå hjem og slappe af og få en god weekend. Kan man hilse på en mand med sådan en hånd, Nicky? Jeg kan prøve. Tak. God bedring, og tillykke med Europamesterskabet. Og nu er der så nyheder med, heldigvis, Natasha Krone.